for søren. Prøv lige at kigge, stop. Altså lav øvelse skråt foran skiltet, så du hele tiden kan se skiltet. Så du hele tiden kan se, hvad det er, du skal gøre. Ja. Og så læg mærke Nå, til de det der var røde til sidst, at det lille. Ja, der er sådan en lille pil ved hovedet, og så er der stopskilt. Ja. De store er først, og de små. Okay, jamen det har jeg slet ikke tænkt over. Man har så travlt nogen med den læser. Og så højre venstre. Og så siger bing, bong, bing, bong, I må stadig godt gå rundt om banen, og nu må I godt gå den anden vej rundt. Okay. Skal vi bare starte? Ja tak, når du er klar. Ja. Lige her. Lige her. Prøv at holde kontakt, når I går rundt. Så prøv at lave en rigtig lilleføring. Hvor er det godt. Så Dygtigt. Ja, sådan. Giv det god fart og god kontakt og løs line. Det er super flot. Ja, det var godt. Og så går vi zigzag. Kom. Her. Kom zigzag. Kom. Du har noget, der sidder fast.
det er flot. Og her, kom. Her, kom. Ja, Kalli. Ej, jeg skulle have haft snor på hende. Kom. Ej, hvor er det flot. Kom så. Her. Ej, det er godt, Kalli. Det er slut nu. Kom så. Dygtig pige. Ej, hvor var du dygtig. Ej, hvor var du dygtig. Ej, det var flot. Så